Vil du gifte dig med mig? Jeg er mega gangster, fordi jeg holder det ægte. Æg. Jeg har lige taget den her ud af fryseren. Det er godt nok en kold skål. Ja, jeg skal sætte min søsters hår i dag. Det bliver nok meget spændende. Ja, fuglen synger. Det skader vel ikke. Se, fuglefoder. Er det lavet af fuglefødder? Jeg kan godt lide sex. Ej, se der. Det kan ske, at det kniver med gafler. Det kan du godt stole på. Oh no, it's the cops. Ej, lad nu være. Du skaber dig helt tosset. Ej, I to taler altså rimelig højt. I love cock. Klokken er 1:30, og du er anholdt. Jeg har ret til en advokat, du. Det er altså ret skægt. Jeg skal faktisk rydde op. Nå, det springer jeg bare over. Næse. Næse. Jeg har hanekam. Nogle gange er det lidt hårdt med mig, så jeg håber ikke, I bliver alt for skuffet over videoen. Ej, pis altså.